Probably something old. You think just something old. Flush and sugar. Okay. Og det er hverdag i dag, og jeg vil gøre det igen. Hvor er det så på næste dag? Det er så i morgen søndag. Og kæft med den pisse. Wow! Det er sådan en værk, når du slags. Men så er I lige i gang med. Og det er vildt frossen, og nu kommer jeg til at vende lige noget tid. Først så vil jeg lige tale det her snakke i en slags. Jeg ligner snakke af det på en måde også, kan sige. Det smager egentlig ikke af sukker. Når slikker på den her. Det smager virkelig meget sukker, det her, når man slikker på det. Jeg tænker, at det smager virkelig meget sukker. Jeg tænker, vi skal vente noget tid. Okay, folkens, nu skal jeg tage den her af og kaste den ud af vinduet. Og det bliver omkring 10 fod, tror jeg. Ej, det er 8 meter, så er det. Okay, 8 meter. Og så skal jeg kaste den ud. Oh my god. Okay. Nu skal jeg kaste den her ud. Og jeg vil kaste i 3, 2, 1, nu. Oh! Oh my god. Jeg går ned og kigger, hvad der sker. Fuldstændig ødelagt. Det er fuldstændig smadret. Jeg smadrer den lige igen. Wow! Flere stykker. Jeg tænker, at det her er det største. Og det er vagt ud til alle sider. Se. Jeg håber, du nød videoen. Jeg frøs ned i går fredag. Det smashede bare konstant. Det er ikke noget, altså. Jeg mindre om, det er ikke noget, don't try this at home, brugerne. Det er altså ret fedt, det her. Jeg sætter en til på køl, skal smage på. Men, peace out.